Kom så ind, venner. Kom så ind. Vi har lyd på, og vi er klar. Det er sådan en der. I kan godt stille og roligt komme ind, venner, fordi nu skal vi faktisk have det rimelig grineren. Nu skal vi have det sjovt. Jeg skal lige vise lidt af det, vi skal åbne. Vi gør det hele på samme stream, but of course. Alright, men lad os lige se på, hvad vi skal åbne, fordi det første, vi skal åbne, det er den her Cosmic, og det bliver jo skægt. Det har vi ikke prøvet før, og det er jo en hånd for autos, så vi må se, om vi er heldige, og ellers tænker jeg, at det er lavt nummereret og case-sets. Og selvfølgelig bare de store spillere, ikke også? Hvad skal vi så ellers åbne? Så skal vi åbne... Jeg har så mange bokse, vi skal åbne, så... Skal vi åbne sådan to? But of course, dem kender vi. Så skal vi åbne 2 af dem her på Ribbon Ship. Så er der også kommet en syg Ribbon Ship bestilling ind. Vi skal åbne en Mammals Booster Box. Den er syg. Og det er altså bare hånd for the Rare Rhino. Hvad er det, den hedder? Holo Jevan Rhino Pop 76. Den skal vi også ramme i Ribbon Ship. Og så har jeg en meget skummel plan om at åbne sådan en her til mig selv. Så alt muligt godt. Og hvis der er andre, der har noget til ønsker til Ribbon Ship, så kan de... der er faktisk også en basketball, vi lige skal finde til Mark. Den er her. Ja, der er også lige den her. Den skal vi også åbne. Nå, okay. Skal vi gå i gang med Cosmic? Jeg har som udgangspunkt 2 bokse. Og det er den ene. Og vi siger lige god aften til Frosten, til Skytten, til Sommer Larsen. Ja, der er nogle fede kort. Og yes, let's go. I ved, hvad I har. Og der er ikke blevet traded noget, mig bekendt. Og jeg glæder mig altså også til at åbne dem her. Jeg synes, det er et klasse design, der er på dem. Så det er også sådan lidt... Man skal også huske at sætte pris på de lidt mere basale kort. Skal vi se, om man kan zoome en tand med ud. Det kunne jeg godt. Så fik vi lige Maradona med her. Gud, jeg skal også lige vise mit nyeste køb. Lidt af en grail, var. Messi's 2014 Prism i PSA 10. Must have i samlingen, venner. Must have. Let's go. Og I skriver bare i chatten, venner. Det kan ikke passe, at vi kun er 17 på. Og det her, det er jo det helt gamle, klassiske hobbyformat, vi kender fra Tops. Skal vi kigge på det? Good luck. Jeg skal lige have fat i listen over, hvad I har. Bum, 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 bum. Er vi klar til at lure? Grimes. Det er et helt regulært base. Caruso til Thunder. Så er der en Galaxy Greats, og det er Spud Webb. Det må være et regulært insert, og så er der Jabari Smith. Og skal vi ikke lige også finde checklisten?
lige have den med hånden. Altså, den var nok i rigtig basketball, er det jo et rigtig godt hold. Skal vi lige se her. Der skal vi se, hvad den hedder, den her, hvor mange inserts der er. Vi har Galaxy Grades, det har vi lige fået. Extraterrestrial, Propulsion, Spacewalk, Starfractor, Reentry, Geocentric. Lad os se, den vi fik her er 1 ud af 6 pakker, så den er meget, meget common. Nikola Jovic til Heat, Randall til Timberwolves. Så har vi en lidt anden udgave her. Hvad er der med den? Det er en hvad? PRP6. What is that? Propulsion. Og hvordan var det med Propulsion? Hvor sjældent er de? Det finder vi lige ud af. Ja, undskyld, der skal lige kigges lidt odds her, ikke? Og det er et common insert, læser jeg mig til. Og det er altså Jalen Williams, en glimrende spiller her. Og så har vi vores første rookie, Cedric Coward, til Grizzlies. Der var ikke nogen rookies her, men nej. Godt, så vi åbner ikke lige podiet nu. Herre Lindgaard, min gode mand. Så har vi den kedeligste spiller i ligaen, Pøttel, Klingen. Så har vi en Giannis Antetokounmpo i en Extraterrestrial. Det er også et common insert. Så også det lægger vi. Skal vi ikke sige, Giannis åbner podiet? Sekunder. Chris Middleton, Wizards. Okay, vi er off to a slow start. Skal vi ikke være ærlige her. Jalen Green, Rockets. Er det her en Galaxy igen? Ja, det er det. Maxine Raynard, Kings, en rookie. Clyde Drexler i en Galaxy og en Cole Anthony. Okay, ingen big hit so far. Common inserts. Base rookies. Men lad os se, om vi ikke får arbejdet os frem til noget her. Jeg ved ikke engang, hvor mange nummererede der i. Det skriver det ikke. Jaren Jackson Jr., Darius Garland. Så nu kommer der noget her. Spacewalk. Og hvad sagde vi om Spacewalk? Den er også, står der som relativt common. Nu har vi fået alle vores common inserts. Skal vi se, hvor sandsynligt den er. Spacewalk. 1 ud af 13 pakker, så det vil sige 1 til 2 per boks. Men den er sådan set fed nok til Grizzlies. Op med den. Altså Newell til Hawks. Hawks eneste rookie. Stadig ingen nummereret, var. Der kommer noget. Ben Saraf, rookie. Noah Pender, rookie her igen. Så har vi en Fox. Og det var den, der hed Propulsion. De'Aaron Fox til Spurs. Den lægger vi der. Så har vi Panda. Der. Ben Saraf der. Ja. Meget slow start, venner. Håber det her, det er noget. Steph Curry. Til Warriors, Josh Giddey. Der kom måske noget lidt sjældnere her. Det er Mavericks, men det er ikke Cooper Flag. Det er Kyrie Irving. Og det er en Hyper Nova
Den er mere sjælden. Den er i afdelingen for K-sets, tror jeg, 1 ud af 201 pakker. Så det er, hvis der er cirka 20 pakker per boks, det er sgu nok et rimelig regulært K-set her, vi får til Mavericks, og det er typisk Mavericks. Så stærkt et spot på grund af Cooper Flag, og så får man bare ham her. Nå, men altså, dagens første store hit går til Dallas Mavericks, og så er det endda lidt den forkerte spiller. Men Levesen, fedt, dejligt at have dig med i øvrigt. Levesen brokker sig over, at han ikke altid kan nå med, men her nåede han med. Yes. Skal vi zoome en smule ind, måske. Den der. Kyrie Irving, big player til Levesen. Anthony Black. Og nu kommer der noget nummereret, tror jeg. En lille rookie. 150. Joan Beringer. Og det er Timberwolves, og det er Nicky, et af de spots, Nicky ikke opgav. Så får han da lidt til Wolves. Igen, det er jo selvfølgelig en rookie, så det er vi jo glade nok for. Vær så god til Nicky. Du må hellere udvide podiet lidt. Yes, og efter den her, så går vi over til NFL Chrome. Og det er Mathias, der har bestilt 2 bokse, så han skal have sin egen lille fest, men alle er inviteret til den fest. Alright, kom så. Hunt for the autos. Nu har vi det mindste fået caset. Hunt for the autos. Og lave nummer, tak. Ryan Dunn. Towns er til Knicks, og så får vi noget refractor-værk her, og det er Darren Fox til Spurs. Også igen Spurs, et af de virkelig stærke spots, og så er det ikke engang den store spiller, vi rammer. Kobe White til Bulls. Ja, det er sådan en, jeg vil også have gættet på cirka en 1000 kroner for sådan en case-hit der. Men vi skal jo helst have lidt flere store hits, hvis vi skal i nærheden af boksens pris. Drake Powell, Jalen Wells, Galaxy Inc., og det er Hakeem Olajuwon. Hakeem the Dream. Det er meget fedt. Til Houston, en legend. Og Buzelis til Bulls. Så havde vi altså en rookie her i Drake Powell. Ja, Jack. 1 nummereret, 1 case-it, 1 refractor. So far. Ja, hvor mange er der i der, Rasmus? Den er ikke engang særlig tung, så 7 gange 6, det er fandme ikke mange. Den er sat med dyr. Josh Hart. Scotty Barnes. Altså, den tager vi any day of the week. Det er en LeBron James Extraterrestrial ET Phone Home. LeBron Phone Home. Den går til Lakers. Lakers får heldigvis noget med hjem. Så har vi Clayton. Vi mangler stadig top rookies. Altså, vi er glade for Kyrie, men vi har godt nok brug for at finde noget mere. Er vi ikke enige om det? Vi har brug for at vinde i hvert fald 2 nummererede mere. Fandme gerne en auto også. Hvad får vi? Malik Monk. Rasheed Fleming. Så får vi Dirk Nowitzki. Endnu en gang et lille hit til Mavericks. Et lille hit. Jeg må hellere understrege lille. Det er en meget, meget dyr boks, så vi har brug for mere valuta. Vi har brug for at cashe lidt mere ind. Kyrie kan ikke gøre det selv. 1 nummereret, det føler jeg også er lige i underkanten. Thomas Sorber. Liam McNeely til Hornets. Wrong Hornet. Kate og Bobby Portis. Kate her til Pistons. Havde vi en Kate-bunke kørende. Har jeg lavet et eller andet rod her? E.T. Ja, det er sgu sådan, det bliver. McNeely Hornets. Yes, og så efter NFL, så er det så Finest Premier League. Og der er vi garanteret 4 autoer. Og der skal vi altså bare på Doman Estevao Rio-jagt. Nå, kom så. Vi har brug for mere. McBride,
Shea, og så har vi selvfølgelig Austin Reeves. Publikums favorit her. Shea i en Propulsion. Og dem har vi her. 6 pakker, 1 nummereret, 1 case-set. Nu kommer der i mindst noget Doncic her. DiVincenzo, Devin Booker, Vince Carter og Luka Doncic i en base. Også Raiders. Også Lakers. Vince Carter. Venner, I skal simpelthen krydse, hvad I har nu, for jeg synes, vi er lidt underdrejet. Kom så da. Det er, hvad er det der? Det er sådan et som Giannis. Jeg synes godt nok ikke, vi rammer de rigtige rookies her. Her er det Igor, det er min. Det er en E.T. ned til Kate. Vi har brug for noget serious luck nu. En nummereret på sådan en boks her, den er også rough, var. Lidt til den hårde side. Giaconcionis. Så kom Con Knubel on the base. Grant Hill. Yes, så kom Hornet til Sammy. Så kom der noget til Sammy. Godt nok kun base. Grant Hill. The Galaxy Greats og Desmond Bane. Damn, kom nu, mand. Numbered cards, please. Der kommer der noget. Den ser vild ud, faktisk. Scottie Pippen Jr., Anthony Simmons. Hvad er det for en? Zach LaVine i en eller anden variant. Vi lige skal finde ud af, hvad er. Lad os se her, om det er noget godt. Det er en base variant. Bare finde ud af, hvor sjældent den er. Jeg tror, det er Nucleus. Det er garanteret Nucleus. Og den er nemlig 1 ud af 20, så det er en per boks. Det er en, vi vidste, vi skulle have. Hvilket gør, at vi ikke skal være sådan super imponeret, men den går til Kings. Lad os se her, Kings. Hvem ejer Kings? Malik, du ejer Kings. Jeg håber altså stadig, at vi har noget gennem noget godt. Brunson, Kuzma, Donovan Mitchell og Brandon Miller. Hvad siger I? En nummereret på sådan en boks her. Er det godkendt? Ikke rigtigt, vel? Shit, mand. Banchero, Kobe Bryant, Paul George på en refractor og Shaden Sharp. Okay, en nummereret, et case-set. Det er en rough opening, mand. Det er vildt nok. Og det var simpelthen en lidt rough box, vil jeg sige. Jeg ved ikke, om det er repræsentativt for, hvor hårde de kan være, men er du sindssyg. Det var ikke meget, vi ramte. Jeg glæder mig ellers altid til basket, fordi der er så stort potentiale. Her er vores Galaxy Greats. Der er intet udsat på kortene, de er fede, men det er godt nok en hård hitrate, vi har med at gøre her. Så havde vi altså dem her. Så det er meget med inserts. Der var det den der De'Aaron Fox. Det var 2 refractors. Hvad lyder dommen i chatten? Det er helt fair med en hård dom. Det synes jeg, den fortjener. Man kan vide, om det er sættet, der er noget galt med, eller det var den her boks. Sættet er garanteret lidt hårdt. En nummereret, venner, for fanden. Vi fik den her Spacewalk. Den var egentlig fed nok til Grizzlies. Så fik vi en Joan Beringer til 150. Også isoleret set fint nok, men det er jo ikke sådan et kort, der skal carry. Zach LaVine. Heller ikke et kort, der skal carry, men fandme en fed variant. Den kan jeg godt lide. Og så har vi dagens største hit. By a mile, Kyrie Irving. Det må være sådan en case, der skal være dyrt, fordi
Hold kæft, det er nogle dyre bokse at åbne. Og så vores rookies, der får vi Con Knoble som vores bedste. Derudover får vi ikke helt top rookies, synes jeg. Cedric Coward får vi. Og så får vi noget base. Okay. Hård start på vores lille aften. Der er plads til forbedring. Nu skifter vi over til Mathias. Det er altså godt nok en rough... altså, det er sygt det der, at de tager så mange penge for sådan en boks der. Tops, det må jeg sige. Og ved I hvad? Produkterne sælger fandme alligevel. Men de skal ikke gøre det her mange gange, vel? Så begynder man jo ikke at gide at købe det mere. Altså det her, det var simpelthen... Der var ikke nok valuta for pengene. Simpelthen ikke. Nu er det altså Mathias' tur, og her kommer der jo et andet topsæt, som også er dyrt. Og det er jo den evige jagt på vores top rookies, der bare presser priserne i vejret. Jeg ved ikke, om det er amerikanerne, der bare driver NBA og NFL priserne op. Jeg håber ikke, at fodboldpriserne kommer herop. Det burde de ikke gøre. Vi får Chrome lige om lidt. Nu er det dig, Mathias Sommer Larsen. Alright. Mathias, this is you. CeeDee Lamb, Benjamin Morrison, Emory Jones, og så får du altså de her X-Fractors. Så får du noget pink, Mason Smith, så får du en Doug Flutie, en Prism, hvad står der der? Basil Tutten. Og så får du en lyserød linebacker for Patriots, og den er altså ikke nummereret. Der er jo heller ikke nummereret garanti her. Det er bare et base, og så skal vi lige lave en lille inserts-bunke til dig, og så laver vi en lille refractor-bunke til dig. Mm-hmm. 2 sekunder, jeg røg lige ud af kommentarsporet. Jeg bor tæt på Engelund. Jeg var heldigvis ikke ude til det lort. Refractor, Will Anderson. Og en Jaden Reed X-Factor. Lad os se, hvad Mathias får. Nu får du noget nummereret. Right? Ja, 199. Trods alt. Trey Hendrickson, defensive end. Får du der, og så endnu en lysrød. Michael Wilson, wide receiver. The base. En lækker X-Factor her, heldigvis til dig, Mathias. En Drake May. Dejlig andenårsspiller, vel den bedste andenårsspiller, vi overhovedet kan få. Og så altså han Bijan Robinson. Ja, hvad har vi egentlig her? Jeg har ikke lige forstået min opdeling. Og Bryce Young. Den er ikke refractor. Nå. Ja. Let's go. Lad os se om den der... Det ligner der noget. Commanders. Ja. Lad os se.
Vi har brug for lidt held efter den der Cosmic Box. Den slog mig altså lige ihjel. Her får vi sgu da en fed Aston Genty. Number 6 pick of the draft. Altså en af vores top guys. Hej Mathias, du må da godt lige skrive, hvad du hæpper på, men jeg synes egentlig, du er kommet udmærket fra start. Jeg skal lige se her. Rasmus, han lavede en flot liste til os sidst. Er han måtte på? Ja, det er dig, vi åbner. Jeg skal lige se, om jeg kan finde den her. Top 10. Sgu ikke den. Der. Og han slet ikke på, Aston Genty. Nå, ved du hvad, han er kraftigt på min liste. Ham får du altså lige i en toploader. Og Mathias, vi har sådan et guldkort Commanders liggende, eller Yellow er det måske nærmere. Her har vi din Refractors, Cam Jordan, Derek Harmon, altså det er så Villoven, det var. Der er ikke nummerering på, men den må trods alt være sjældnere. Prøv lige at kigge på oddsene på sådan en gul en her. Hvis der er en, der har tid til at sidde og kigge odds. Så fisker jeg lige nogle loaders op. Nu for sikkerheds skyld, så gør vi sådan her. Ja, Genty, lige præcis. Det er sådan set et fint hit. Ikke den... Altså, er du Tops-fan eller NFL-fan? Du har fået den af Drake May, og den kan vi altså godt lide. Får du en lyserød? Du får simpelthen Mr. Dart himself på et insert. Den giver vi også lige noget love. Får du Jared Goff. Også, hvis jeg ikke tager meget fejl, first pick of the draft i hans årgang. Og du er simpelthen fan af alt Tops laver. Ja, men de skal stadig tage sig sammen og lade være at give os sådan en Cosmic Box, som vi lige åbnede. Det var simpelthen for brutalt. Barras, Burns, Bateman, Joey Bosa on the refractor, Macmillan og Trayvon Walker. Det var den ene. De er jo dyre. Så jeg håber også, resale-priserne er nogenlunde hæderlige. Nå, jeg tror egentlig ikke, det er en helt dårlig boks, du laver der. Ja, det var han nemlig, Mark. Det husker jeg. Godt. Mathias igen, og bagefter er det Premier League. Er der nogen, der har tjekket odds på den der gule X-Fractor af den... Eller skal jeg virkelig selv på arbejde? Justin Herbert. Og det er en refractor. Jeg hader, når inserts kommer både som refractors og som ikke refractors. Jeg vil bare have dem som inserts. Matthew Golden. Lamar Jackson. Også en top running... quarterback. Carson Wentz, han vandt ikke noget som helst der, vel? Det var Nick Foles, du. Carson Wentz, han sad ude på bænken. Men det var synd, for han var faktisk lige ved at blive rigtig god. Hampton i en Pulsar. Måske vi lige skal give de her Pulsars lidt sleeve love. Bum. Og så har vi altså en legendarisk linebacker, det er Bobby Wagner. Jeg tror, det hedder Yellow X-Fractor. Jeg kan også godt lige gå ind og kigge selv. Men de skriver bare ikke odds herinde.
Det kan også være lime green. Jeg tror sgu, det er lime green. Det er lime green. Riley Leonard, QB her. Og Cam Robinson. Turpin, Rashid. Oh! Damn! En lille gave til Mathias her. Vi får Ashton Genty on the auto. Mirnes, så prøv at give mig de odds der. Lime Green X-Factor. Og se nu her, Mathias. Den håber jeg kan noget. Det er en base autograf, altså refractor autograf. Men du får en glimrende rookie på auto. Og så bagefter får du altså Bo Nix on the refrag. Jeg synes egentlig, at din åbning kører okay godt. Cam Ward her, altså. Nu dominerer du. 1 ud af 10 pakker. Okay, så er der 1 per boks. Så er de ikke så sjældne. Se nu lige til Mathias. Det kører for dig, Mathias. Vi får Sherman. Så får du... Der er det igen. Basil Tutten til 150. Du får en nummereret per boks, ser det ud til. Legit receiver. Jeg synes faktisk, de er fede nok, de her bokse, men de koster fandme også penge. De byder på noget indhold, trods alt. Alvin Kamara, elsker den mand. Hold kæft, mand. Første år i Fantasy, da jeg fik fat i ham, fordi der var en, der smed ham. Så smadrede vi løs. Han så sig bare ikke tilbage, da han først kom i gang. Bucky Irving. Brock Bowers, også en rigtig nice X-Factor her. Anden år, synes jeg. Fed tight end. Og så får du altså også en rigtig fin running back her i Devon Arcane. Jeg synes faktisk, du rammer de rigtige spillere. Ikke den værste åbning af 2 megas, det her, Mathias. Det vil jeg våge at påstå. Jeg synes, vi revancerer Cosmic-boksen lidt her. Du får også Trevor Lawrence sågar. Jamen altså. Får virkelig ramt plet på nogle QB's her. Benjamin. Og så får du også Jordan Love. Ja. Elsker Jordan Love. Eller elsker måske et stort år. Chase McLaughlin. Kicker. Jihad Campbell og Hunter Henry Patriots. Det passer jo meget godt med, at du er Patriots. That's it, Mathias. Udmærket. Og tak, fordi du tog et gamble. Og tak, fordi du sagde åbning på stream, så alle kunne se med. Obviously, dit store hit er den her. Du får en Genty mere. Du får en Drake May. Du får en Jackson Dart. Du får en Tutten. Hendrickson. Ertz Kamara. Og så fremdeles. Fornøjelse, Mathias. Fornøjelse. Nu går vi til Premier League. Okay, og nu, her var vi ikke garanteret en autograf, men fik alligevel en fin en. Og det var både det. Der var det ved at gå helt galt der. Lad os se her. Nu. And now. Jeg vil ikke kalde det the main event of the evening, fordi Cosmic'en er jo en dyrere boks end dem her. Det er Ross. Jeg skriver lige i chatten, at vi kører nu. Godt. Er vi på derude i Premier League-land? De her, de er bare fede at åbne. De er så fede. Elsker simpelthen bare finest-formatet. 60 kort, 2 autografer, godt med nummereret, fede case-hits. Hvad spørger Chewy om? Præcis. Hvad refererer de til? Bare se finest, og det er altså også inden for basket og inden for alt muligt andet, er finest bare pisse fedt. Let's go. Skulls, så har vi en SA. Så har vi en lille bitte lækker Reggie Welch on the arrivals. Så går vi tilbage til noget base. Vi lægger hårdt ud.
Hårdt ud til Aston Villa. Det er Tielemans 30 ud af 30. Blev du scammed i din finest? Nedtur. Jeg synes ellers, de leverer stort set hver gang. Men der er selvfølgelig uheldige bokse. Men det er ikke dem, vi sidder med nu, for så bliver jeg sur. Okay, lad os lige prøve at se her, om der var noget, der var en rare faktisk her. Der var en lille bitte rare, og det var ham her, der hedder Velko Milosavljevic. Hold nu kæft, altså. Please don't. Hvorfor skal du hedde noget, der er så... Jamen, Chewy har du har sgu da selv købt sådan en boks, mand. I dag. 850. Kan du huske det? Mathias, det du skal vide, er, at Chewy har allerede købt en boks i dag. Men han har nu glemt prisen. Det må være det, der foregår. Hej Sammy. Det er godt, Sammy, bliv her, fordi nu er det Arsenal-tid for dig. Det er Doman-tid. Vi skal have en grøn. Og så bagefter, Sammy, er det din Mammals box, og den kan du godt glæde dig til. Den er mega griner. Jeg åbnede en i går. Godt, hvad har vi her? Alcaraz. Så har vi en Paquetá on the swerve. Så har vi et Isildur 75. En Odobert i X-Factor. Og så har vi en lidt forskelligt Common Salah. Var der Donnarumma. Common. All is common. Godt. Vi får en rookie her, Isidor til Sunderland, hvor vi jo ellers være Chris Rigg. Ja, jeg kan godt relatere til Chewy der. Jeg har sgu heller ikke styr på, hvad jeg køber. Der kommer lidt dubletter hjem i ny og næ. Lad os være ærlige. Det var en uncommon, den lægger vi bare herop. Og så var der altså et insert her til Everton. Okay, vi er jo ikke helt op at køre. Men bare rolig. Vi har masser endnu. Ingen grund til panik. Hvad kommer der der? Er det en af de her lavt nummereret igen? Det tror jeg. Milambo? Det var det måske ikke. De er fede clean. Vi får en Fan Divine i clean, og så får vi en Grutter i swerve, og det var en lavt nummereret. Det er Josh Laurent til 60. Det er de her, hvad var det, de hed? Diamonds, Pearls, something like that. De er altså fede nok med fine lave numre, og det er en common, og det er Burnley, ingen ringer, og det mener jeg nok er et af de spots, Sammy han... nej, var det ikke Tony? Det var Tony, der støvsugede, var det. Kevin Schatte on the X-Factor. Der sker lidt mere her, end der gjorde ved Cosmic, synes I ikke? Altså, der er lidt mere liv og glade dage. Forkert Liverpool rookie, Leoni, Madueke. Der er Chris Rigg, en god rookie. Og Zach Abbott. Vi tjekker lige, om der... Jeg er ikke blevet ekspert i at spotte rares endnu. Det er dem, der går sådan der. Okay. Cool. En ekstra, Chewy. Du bare gå ind på shoppen, Chewy, og køb den, og bare bestil afhentning. Så gør vi det på den måde. Jamen, nu hvor Rasmus spørger, så har vi lige de her Premier League, som er rigtig fede. Så, vi har sgu lige en Paquetá liggende her. Den skal vi lige have op og stå. Paquetá. Så den her livebox til Sammy, den er sygt grineren. Så havde jeg faktisk selv besluttet at køre en Neon, som I kan se mig åbne, hvis I vil. Og så har Mark den her lille fætter, og så fremdeles. Så det er cirka det, der er. Jeg aner ikke, hvad den koster endnu, Mathias. Men hvis det, vi åbnede, var resultatet af de fleste bokse, så kan jeg ikke forestille mig, at den stiger til de priser, som vi har set. For eksempel Finest gør, eller Chrome. Men jeg ved det ikke. Altså, markedet er jo skørt. Pakke 4. Share. Hvad er det her? Hvorfor ligger du der? Du skal derop. Mateus Fernandes. Så har vi en McAllister i Swerve.
En Gyökeres i X-Factor. Jeg synes, der er ikke så mange... det er ikke så favorit, som det plejer at være. X-Factor. Ups, der kom... det er en udmærket autograf her. Det er da en af vores top rookies. Desværre uden nummerering. Men en Shea Lacey, mine damer og herrer. Det er altså United. Så det er, jeg vil sige, det er da en top 5 rookie, vi rammer her. Den vil jeg da næsten gå hen og sige, den er godkendt. Trods manglende nummerering. Skal vi lige se, hvem der har den. Jeg synes, jeg er god til at ramme Shea Lacey, faktisk. Hvem har den? United. Rune Lamotte. Rune Lamotte, du har den. Du får den. Shea Lacey, første af 4 autografer, som vi skal have sat på podiet. Jeg håber, alle 4 autografer kommer på podiet. Semenyo. Dewsbury Hall. Så kan jeg sgu se ordren for dig, Sammy. Eller undskyld, Chewy. Skide godt, man. Vi tager den lige om lidt. Vi skal lige igennem i hvert fald Sammys Mammals box. Nå. Kom så, store bangers, let's go. Hov, jeg har ikke lige fået ordnet dem her, det skal vi lige. Vi får en Mateus Fernandes til Hammers. Så får vi en rigtig fed en til Liverpool her. McAllister, Swerve. Jeg synes, vi er lidt til gode på de nummererede. Men altså, vi har selvfølgelig ramt 2 af de her. Hvad er det, de hedder? Pearl. Var det Pearlers? Jeg går altså med at slå det op. Nu gider jeg ikke gætte mere på det. Skal Chewy lige huskes på, at I deler? Glemmer han det, hvis han får noget godt? Skal vi se her. Hvad er det nu, de hedder? Thielemans. Det er en rare til 30. Så når den er helt nede i rare. 218. Så er det Pearl, hedder den bare. Pearl. Yes. Kan vi ikke lige få nogle vilde farver? Jeg synes ikke, der er vilde farver. Det plejer der at være finest. Du var bare basic. Ja, oncoming, ja. Mbemu. Justin Clever. Okay. Ryst posen, mine damer og herrer. Og Rune Lamotte, du kuber det her break. Shea Lacey once again i en anden udgave. Hvor er det skørt. Nu er vi nødt til at centrere dem. Rune Lamotte, sikke en dag at tage United på, mand. Lidt skørt. Josh King, Dixon, Takai, Longstaff og Cunha. Så har vi en Isak, X-Factor. De er så fede, de her kort. Og jeg synes altså også, de er god kvalitet. Justin Kluivert. Ja, Lacey har et udmærket marked. Bestemt. Altså, det er ikke dårligt, det der. Er vi ved at være der, hvor vi skal tage Rune? Han Cooper og breaket. Men nummereret kort, der er vi lidt lave. Altså, der er vi kun på 3. Jeg føler faktisk, det er lidt lavt. Måske er der et eller andet her. Der kommer noget Swerve. Måske Fusion. Og så kommer der også et nummereret. Mbemu. Simas. Så får vi Bergvall on the Swerve. Så får vi en rare i Alcaraz. Det er en syg pakke, den her. Nu får vi en Adingra til 99. Og så er det altså den her. Som er en Swerve Fusion case hit. Half case hit måske. Kalimuendo til Forest. Det var udmærket. Det betyder altså, at SA lige må ned en gang. Og så baser vi den lige hjem. No Doman so far. Vi har Adingra til Sunderland også. Ja, Rune, det kører for dig.
Spørgsmålet er, om du er klar til at dele med de andre, ikke? Eller du lige tager de 2 næste også. En rare Charlie Alcaraz. Lægger vi der. Så har vi lidt forskellige inserts hernede. Foran os. Så fik vi altså Bergvald. Nå, men heldigvis er der en boks mere. Og det gør mig altid glad. Rune, nu ved jeg ikke, om det var ham, du håbede at fange i dag på dit spot. Men det er altså ham, du fanger. Det var eddermame en... Og jeg vil bare lige sige, at de her bokse kommer fra en anden kilde end mange af de andre bokse. Det er another source, så man kan ikke regne med, hvad vi har ramt i de første breaks, at det lige er den samme tematik. Så kan jeg vide, om det er derfor, at så går det bare United amok nu. Ja, det betyder, at den her boks kan jo i princippet også gå United amok. We don't know. Ja, så altså en anden kilde, så... Okay, lad os tage en luring. Er det ikke guld? Jeg tror, det er guld. Vi får først en NDA, svært at sige. Her har vi sgu en Damsgaard, en Salah, en forkert Chelsea-spiller, SA, Bruno Fernandes, en Kluivert, en Diarra, en Hartmann Swerve, og nu skal det gerne være en stor spiller, tak. Det er en rookie til Nottingham Forest, og det er ingen ringer end Jair 250. Den er fed nok. Forest, congratulations. Lad os lige se, hvem der har Forest. Det er Tony. Et af de spots, som Tony han lige støvsugede. Op med Jair her. Og han har jo et navn, der giver mindelser om Brasiliens hold i 1958. I kan også, venner. Er I enige i det? Ja, det er fandme snart Superfractor-tid, Mathias. Du har så evig ret. Det er svært, når man sidder og åbner en basketbox til 6-7.000, og der kommer en nummereret, ikke? Så er der en lang vej. Det ligner lidt insert, og måske en lille rare. Morgan Rogers, så får vi en Isak. Vi får en Josh King. Vi får en Reggie Walsh. En rare her. Vi får en Mukasa 99. Soler, Grealish, Spence, Gray, McAtee. Vi har ikke fået vores top 3 rookies endnu. Mukasa. Til gengæld en City rookie. Hvad gør vi med den? Vi vil være der, hvor vi ikke rigtig kan fylde mere på podiet. Lægger vi den her. Reggie Walsh. Vi får masser af gode rookies for de hold, hvor vi har vores top rookies. Det er bare ikke de rigtige navn. Josh King, Arrivals. Har vi herude til venstre, hvor I kan se dem. Og Isak Brilliance. Alright. 4 pakker. 4 pakker. Vi skal finde 2 autografer mere. Og så et rigtig lavt nummereret kort kunne virkelig være lækkert. Hvad siger vi her? Det ligner noget rare refractor, når vi ser på det. Smith Rowe. Så får vi en Joao Pedro her. Vi får en Bruno Fernandes Swerve. Nej. Seriøst. Hvad kan man gøre? Rune, du er nødt til at give en omgang til breaket. Det har aldrig nogensinde set før, det her. Altså, du slår bunden ud af Shea Lacy markedet. Der kommer så mange på markedet nu. Det er jo decideret fjollet, altså. Ja, de 2 bokse kan jeg så afsløre, de er fuldt. De er kommet, jeg kan godt sige, hvor de kommer fra. De er købt direkte hos Tops. Så de er kommet sammen. Så de er sikkert kommet ud af samme case. Nu ved jeg ikke lige, hvordan Tops gør det. Direkte fra Tops, ikke også?
Det var en common, men det var en refractor. Så den fyrer vi lige herop. Ja, det er lige før, at vi skal bare lave 4 ud af 4. Og så bare lave en scene omkring det. Jeg tror faktisk, sandsynligheden er ret stor for det. Nå, men Rune har sgu da en dag. Jeg håber, I alle sammen kan finde glæde i, at Rune har det fedt. Og så lad os håbe, at I andre kan få noget andet. Autograferne får I fandme ikke. Dem tager Rune. Den der ser ud af noget, synes jeg. Kan det være en black? Har vi en lille black? Hvor er det nummerne står? De står nede. Jeg vil ikke se navnet. Jeg vil se, om det er en 10'er. Det er en 15'er. Af en eller anden grund er det en 15'er. Stop the break. Stop the steal. Stop the steal of the break. Tom Watson. Saka. Så får vi altså Voldemarte, som jeg jo elsker. Josh King. Swerve. Og så får vi altså en 15'er nu. Hvis vi nu bare rammer en af vores top guys, så er der jo god stemning. Vi ramte en af de rigtige klubber der. Tillykke til Sammy, som når man ikke kan få autograferne, Sammy, så må man jo tage en Mosquera til 15. Det skulle selvfølgelig have været Doman, men we will take what we can. Bum. En 15'er, det er sådan set okay. Når vi ikke kan få vores superfractors, altså. Det er vi åbenbart blevet forbudt. Det er lige før jeg skal klage til tops over den her boks og sige, der var fejl. Der var for mange af samme spillere. Får nok ikke noget ud af det. Yes. Chesco. Vi har Jeremy Pino. Granit Xhaka. Tyler Adams. Rare. Og så har vi faktisk en meget fed Harry Gray her til Leeds. Til Justesen. Så har vi Krupi. Ferrer Lopez. Trossard. Og så får vi en Doman. Det var da dejligt. Og men den er kommet. Så er det Doman til Arsenal-spottet. Som er Samis. Altså prøv at se, det giver jo bare, det er bare fedt det her Finest. Hold kæft, hvor er der meget, man skal have lagt. Der er simpelthen så mange fede ting. Jeg synes, det er en stærkere oplevelse end vores Cosmic. Lad os være ærlige omkring det. Harry Gray. Slår den noget af. Adingra. Er I klar til den sidste Lazy-autograf? Det ved I godt, vi får, ikke? Og så bliver du en Arrivals, må vi antage. Okay, let's go. Skal vi bare lige for sjov få sat den op? Så siger vi lige den der. Og så siger vi lige den der. Godt, og efter det her, så er det Sammys Mammals box. Live TCG. Kan vi få en nummerering på autografen, tror jeg? Jeg siger det bare, venner. Det er en Arrivals. Det er en Arrivals. Det er Shea Lacy, det her. Det er det. Skal vi ikke bare tage den? Uncommon. Det her, det bliver skørt, men jeg tror det. Nå. Det var slet ikke autografen. Ej, bare de nu ikke snyder os. Do not. De snyder os ikke, vel? Timber. Nu er der faktisk en chance for, at der er nogle andre, der kan få noget. Hvis der er noget. Er vi blevet officielt snydt igen? Det var da kraftedeme utroligt tops. Nå. Jeg synes, det er lidt trættende.
Vi bliver simpelthen snydt for en autograf endnu en gang. Jeg har ikke overset noget, vel, venner? Jeg er ikke helt blind, vel? Timber. Det er 3. gang i år. Jeg synes, det er lidt vildt. Ja, Kenneth, hvis du gider at købe den inde på webshoppen til levering, så vil det være fint. Altså, I siger lige, hvis jeg har overset en autograf, ikke? Men det burde jo ikke være muligt, altså. Nå, men jeg kommer til at rette en henvendelse til Tops, og så håber jeg, at de kommer med en erstatningsautograf. Og det bliver jo sikkert Shea Lacy. Det er jo lidt skuffende at blive snydt for en autograf. Og hvad gør man, hvis man sidder og åbnet den, uden at man filmer det? Hvad gør man så? Hvordan dokumenterer man det? Yes, jamen der er ikke noget at gøre. Den er der ikke. Den er der simpelthen ikke. Skal vi kigge på de nummererede? Masser af lækkert. Harry Gray, 150. Josh Laurent, 60. Adingra, 99. Isidore, 75. Mukasa, 99. Timber, 150. Jair, 50. Mosquera, 15. Og Dielemans til 30. Vores 3 autografer. Det ved I alle sammen godt, hvad er. Vores ene case-set. Jeg ser bestillingen, Kenneth. Du kommer bare i køen, du. Nå, det var ellers en meget sjov åbning, men det ender lidt uforløst. Og jeg bliver nødt til at beklage på Tops' vegne her. For 3. gang i år. God damn. Nu er det Sammys tur. Sammy, jeg håber, du er på. Yes. Hvad blev vi enige om? Det var Sammy nu, og så var det... skal vi så tage Mark? Er du på den her bagefter? Og så kan jeg måske tage en neon. Hæng lige på i 2 sekunder. Ja, Rune, du er tilfreds, men vi andre, vi sender en lille klage. Jeg er lige tilbage om 30 sekunder.
Og jeg har siddet og snakket uden at tænde lyden. Så nu sætter vi lyden på. Det jeg prøvede at sige. Det vi går efter, det er hollows. Det er den hollow. Population 100.000. Så er det i princippet printet i 100.000 eksemplarer. Jeg tror ikke, det er printet i så mange eksemplarer. Der må være et max. Men der er altså nogle dyr, der er nede på 200-400. Og det er vores golden ticket, ikke også? Og den her pakke har kun hollows. Så vi skal se, hvad Sammy kan få. Den er syg, den her South China Tiger. Det er da fed. Og så er der de her Full Heart, som er lidt dyrere. Ja, Jack. Jamen, jeg er sgu da sur over den der manglende autograf. Så gad jeg da ikke lige have lyd på. Her har du for eksempel en Maned Wolf til 25.000. Der er altså nogle dyr, der er lave, og de er svære at ramme, men det er dem, man går efter. Og den sjældneste er så den her Rhino. Honey Badger. Jeg vil lige prøve at finde boksen her, inde på hjemmesiden. Det er nogle kort, jeg selv er lidt kommet til at samle, fordi jeg havde en kollega, der lige synes, at dem skulle vi da samle. The Javan Rhino er den sjældneste. Mountain Gorilla her. On the Full Art. Og så har vi altså en lækker blåval her. 25.000. Vi skal se, hvad det laveste, vi finder til, der er. Alpine Ibex 30.000. Vi kører lidt hurtigt eksamen, fordi der er så mange. South America. The Wild Horse. Jeg synes, de er fede, og de er lækre. Føles som fed kvalitet at sidde med. Flodhest, mine damer og herrer. Og så har vi koalaen. 60.000. Vi skal lede i lavere nummer. Black Panther, på se hvor syg den er. Og så den Tasmanian Devil. Ugly. Og tak til Sammy for at gamble lidt her, ikke? Og åbne noget nyt. Den er fed, den er Arctic Fox. Bobcat, den er ikke hollow. En lemur. Og dine hollows ligger dernede. Oceania. Okapi. Og så har du giraffen, 100.000. Det er sgu meget fedt, det der fokus på populations af de her dyr. Så det er sådan set udmærket. De var jo til stede til Nordic Carcher i Herning, de her Live TCG. Giant Anteater. The Wild Horse igen. Den er jo ikke særlig sjælden, så den får man åbenbart nogle gange. Vakita. The Beaver. Så får du en Full Art Gibbon-abe, du. Kabil. Den har faktisk kun 1000 af, men den er ikke i hollow, så du får ikke den population. Her får du faktisk en fed en, synes jeg. En polar bear, kun 30.000. Vi skal længere ned. Kun 30.000 isbjørn. De kan dufte en sæl 20 miles away. Sea otter. Allan. Allan hvem? Jaguar.
En spækhugger. Men du har ikke ramt noget rigtig lavt endnu. Hvad siger du til dem, Sami? Kan du lide dem? You like Wildwater Buffalo Full Art? Ja, det er jo trading card games, så det er jo lidt ligesom bilkort, ikke? Wild Yak. Blue Whale. Full Art. Damn, vi skal åbne nogle pakker, mand. Der får du en Dugong. 30.000. Det er ikke sådan kommet rigtig lavt. I Birds-udgaven, som kom fra den her, der var jeg nede og ramme en på 300 eller sådan noget. Det er sindssygt. Okay, du fik kort nummer 1 her. Earth. Nej, det er ikke engang kort nummer 1, det er kort nummer 0. Earth 1 Population. I love it. Jeg ved, om man kan få den så. Så må den være sjældent, så er det en one of one. Jeg ved, hvad det der Allan er, I sidder og råber op om alle sammen. Nu åbner jeg. Nå, den der. Ja, den kender jeg godt. Narvalen. Allan. En Wolverine. 30.000. Så det fandt man lige før vi åbner Deadpool. De der tiger, de er for syge. Den er der kun 8 af. Giraf. 100.000. Okay, den bliver rimelig stor, den her bunke. Orangutang 100.000. Honey Badger 100.000. Det er kommet rigtig lavt, men vi har vores Golden Pack. Fuck, den er fed, den er Wombat. Hvis vi kunne få den i Hollow, så var du Golden. Hvad vil du gerne åbne, Enzo? Look at the human. 8 milliarder. Manatee. Der ryger du ned på 20.000. Vi kommer længere ned. Det er helt sygt. Hedgehog 1 million. Okay. Snow Leopard, den er fed. Narval 100.000. Jamen, det er vildt nok, ikke? Altså, der får man sgu da lidt for pengene, mand. Jeg siger også til, at jeg sveder lidt nu. Hårdt arbejde, det her. Den er fed, den er bat. Den er ville kun være i 100, hvis vi fik det i Hollow. Det er okay, Sammy. Det er kun en, vi tager. Vi gider ikke tage flere. Ikke flere af den her. Men du får en ordentlig bunke kort næste gang, du henter. Det er helt vildt. Godt. Sidste normale pakke, og så til sidst har vi vores Hollow Pack. Giraffe, Humpback Whale. Okay, kom så. Sammy, nu er det nu, vi skal have det gode. Godt. Good luck. Kun hollows her. Allerede her rammer du en lille banger. Du rammer Yangtze Finless Porpoise 1200. Det er udmærket. Det er rimelig lavt. En Manatee 20.000 igen. En AI til 10.000.
en flodhest til 150.000, Sea Otter 130.000, en Gawar 25.000, en Ipex 30.000, en Yak 15.000, en Jaguar, den er fed, den her. En Jaguar til 15, så de sjældneste kort bliver altså... Ja, hvor fanden blev den af? Hvor blev vores lille ven af? Den der. Det bliver de sjældneste. Det tænker jeg egentlig er okay. Så bloated. Okay, Sammy. De bliver lige ryddet til side her. Og skal vi også lige have Jaguaren, var. Også fed. Så. Det var det. Vi lægger lige en helvedes masse kort til side her. Var det ikke dig nu, Mark? Og så tager vi min Disney bagefter. Jeg tænkte, den der Disney var meget sjov lige at åbne, mens alle kigger på. Hippopotamus. Godt, Sammy har nu åbnet 7 kilo pap. Yes. Hvad skal der til? Mark. Godt, vi har den her. Vi har en Disney. Vi har en Argentina, og vi har en NFL. Alright, Mark. Du nappede lige den sidste af dem her. Vi ser, om den kan noget. Du får en Dirk. Er det ikke en refractor? Der står ikke noget med refractor. Tyler Collick, Tyrese Maxey. Så får du en Tyrese Maxey med grøn topsbaggrund. Jo, den er fed. Philadelphia. Ja, og det var altså før Edgecombe og sådan noget, så top rookies er jo sådan noget Stefan Castle. Der var i hvert fald en refractor rookie. Og så går vi jo efter noget Wemby, og så bare vores top stjerner. LeBron. Søn. Jalen Green. Det var dengang, man stadig kunne betale for Tops Basket. Shaden Sharp. Austin Reeves. Det er sat, man er blevet pricey nu, var. Endnu en af de her grønne Tops Fractors, eller hvad fanden vi skal kalde dem. Til gengæld flot til Boston i en color badge. Ja. Det er da en af vores top rookies. Risasher, eller hvordan man nu udtaler ham, i en premium roast fresh start. En af vores franskmænd. Den er også meget fed. Countdown complete. Jamie Jaquez Jr. JJJ. Det var sådan en, Mark. Sgu meget fed kort, faktisk. Jeg kan godt lide dem, selvom de er unlicensed. Vi rykker dem til side. Det var det. Vi har... Nu skal vi åbne den her, og det skal vi, fordi I skal se, hvad seje de er. Jeg åbnede en value til card show, og jeg synes fandme, den var fed, altså. Der er nemlig Chrome-kort i, og det havde jeg ikke lige gennemskuet. Sorry, nu kommer der sgu lige en lidt lang åbning igen her, men ikke lige så lang som Sammys. Trods alt. Ja. Se, så er der sådan nogle lidt mere papiragtige kort. Og så er der de her foil-kort.
Så det er sådan lidt sammensat sæt, men jeg kan lide det. Så er der sådan en. Goofy Anniversary. Så er der et foil med Jafar. Har Miguel. Jeg skal bare have fat i de der Chrome der, de er altså seje. Sully, se dem her. Epic Mickey. Tomorrow City Tanker Beetle Works. Jeg ved ikke lige, hvad det her med Mickey gør, for at være helt ærlig, men de er godt nok fede. Call the Intern, Moni, Flynn Rider. Så skulle der være 2 nummererede garanteret og chance for autografer. Bum! En relativt lavt nummereret her, var. En Dr. Bunsen, Honeydew and Beaker. Hvad er det, Muppet Show, eller hvad? Det er for The Muppet Lab. Captain Hook. Så alle Muppet Show fans, I byder bare ind på det der. Og så er der en syg. Nej, hvor er den vild. Prøv at se, hvor tyk den er. Virkelig fedt kort her. Ekstra tykt chrome kort. Pepita. Jeg ved, om det er ekstra sjældent. Det er meget tykt. Hvor er det fedt, mand. Hvad er det, han hedder? Rasmus Raptor eller et eller andet på dansk. Elsa Anna. Disgust. Max Motor. Var det Max Motor? Rasmus, det er en anden. Var det Max Motor? Isma. On the Chrome. Tosset med Chrome-kortene. Jeg siger til jer, at det her, det er Chrome-kort. Det er endnu en meget tyk. Det er Chrome i aller højeste kvalitet. Altså tykkere Chrome end noget andet Chrome, vi nogensinde har set. En Goofy. En foil Yokai. Ej, det er jeg simpelthen lidt småtosset med. En 40-kroneseddel for sådan en Pepita der. Okay, så de går for noget, men ikke sådan... jeg kunne også se, nu fik vi jo en mere. Hvad så med den her, venner? Det flyvende tæppe fra Aladdin. Hvad går den for, Mark? Nu er du lige min pristjekker, ikke? Candace. Ludo. Vil det skade med en lille bitte autograf egentlig? Manga Madness Evil Queen. Fedt. Foil Chicharron. Gaston og Moonwind. Okay, dem her kunne jeg åbne hele dagen lang. De er fede. Manga Madness Woody. Animal Foil. Flot Sam og Jet Sam. De er fede. Seriøst, står den til så meget? Den er. Damn. Så er boksen halvt hjemme. Belle og Maurice. Så har vi en Screen Slaver. Jeg skulle gerne finde et nummereret til. Et case-hit. Nice. Sygt at bare få sådan en flyvende tæppe der. Nice hit. Anders Sand. Og så kommer der et nummereret. En 10'er. Det er slet ikke dårligt, det her. Maleficent. To 10. Smukt. Okay, damn, mand. Mit flyvende tæppe står... Det kan da godt noget, så. Hvad så med den bælle her? Den ser ikke helt lige så sjældent ud som det flyvende tæppe. Det flyvende tæppe var sådan meget tykt. Altså, det er sådan nærmest et stykke plastik. Fuck, hvor jeg elsker at have fået det der flyvende tæppe. Prøv at se de her. Det er dem her, jeg mener, det kan jeg ikke stå for.
Oswald the Lucky Rabbit. Giv mig nu lige en autograf, for fanden. Ej, de her Manga Madness er altså også pissefede. Jeg siger til jer, det her sæt, det er et undervurderet sæt, der kom ind fra højre. Og efter vi har været igennem Wonder, som ikke var det fedeste, så det her er altså et comeback. Og kæft, mand, jeg laver penge, mand. Phineas og Ferb, dog. Og så får vi lige en autograf til sidst. Skal vi sige det? Det gjorde jeg ingenlunde, men jeg fik en meget tyk Mater, som er de her utrolig tykke Chrome-kort, som er tykkere end noget andet Chrome, vi nogensinde har åbnet. Okay, pissefedt. Pissefedt. Sjov åbning. Jeg ville da ønske, at jeg havde købt mange flere af de her. De gik altså også som varmt brød til Nordic Card Show, skulle jeg hilse at sige. Der var det ikke mange, jeg kom hjem med igen. Jeg havde gemt 2 herhjemme. Nu har vi åbnet den ene. Den anden er solgt. Alright. Nu har vi kun tilbage følgende. Så vidt jeg lige kan se her. Jeg går lige ind på orderlisten en gang. Se her. Kenneth, du havde bestilt en Argentina, ikke også? Ja, Jack. Og Chewy havde bestilt en Megabox. Ja. Chewy, vi starter med dig. Og så er det sidste. Jamen, det er det altså, Daniel. Det er totalt smadret af Wonder-sættet. Og jeg siger noget, ikke? Controversial, kald det hvad I vil. Det smadrer Chrome-sættet for i år. Chrome 25 var ikke det store hit i forhold til de andre år. De 2 andre år. Men den her Neon, den har simpelthen gået ind og blevet det bedste Disney-sæt i år. Og det har kommet snigende på motto. Tio, Jack Beck, Campbell, Deshaun Hand, kom så Chewy, let's go. Poganakoa, Arroyo, Fred Warner, Jack Beck og Nick Bosa on the X-Factor. Let's go get something for Chewy. Det gik jo rigtig godt for Mathias. Joe Mixon, længe siden jeg har hørt hans navn. Colton Miller, Brenton Strange. Han er sådan en tight end, man tager i fantasy, når man er i problemer. Så samler man lige Brenton Strange op og har nedtur, når han laver 2 catches for 28 yards. Garrett Wilson, Stafford, Williams. Og så får vi en fed CeeDee Lamb her, faktisk. For altså også en meget fed Justin Fields der. CeeDee Lamb, top receiver. Justin Fields, kan vi også godt lige give lidt love. Kom så Chewy. Vi skal også have et nummereret kort. Det fik Mathias jo begge, og så fik han sågar også en autograf. Det ved jeg ikke, om vi kan grave ud til dig, men her får vi noget rigtig fedt. Vi får en All Chrome X-Factor Amon-Ra St. Brown, top receiver, også. Chris Godwin, Refractor, også god receiver. Og så får vi Ricky Purcell i en yellow. Hvis du bliver snydt for nummereret, så er det altså ikke fair. Pickens, Lamar Jackson, Jacoby Myers, Matthew Golden og Mark Andrews. Masser af fede spillere. Her får du i den sidste. Real Madrid teamset. Føler jeg ikke, vi har på lager. Har vi det? Slynger bare lige ud. Products. Skal lige se, hvad du må referere til her. For jeg føler altså ikke, at jeg har flere. Lige se her. Er det Collector 10, du tænker på, eller... Jeg kan godt se, der står en til at være på lager, men jeg er fandme da ikke sikker på, om jeg har en. Det er jeg altså ikke sikker på, Enzo. Jeg skal lige tjekke. Vi kan godt tage den, hvis det er. Overshown, Riley Leonard og Tank Dell. Alright, Tank Dell, der floppede lidt på sit andet år. Riley Leonard i en base, men en rookie. Chewy, din box var ikke helt lige så god som Mathias' 2. Men du får også tilsendt en. Sealed.
Så er det Argentina-tid. Jeg tror sgu ikke, den er på lager, den der Enzo. Det var sgu en lagerfejl. Jeg havde ikke lige fået fjernet den. Den røg til Card Show. Så nu er det altså, hvis jeg ikke tager meget fejl, var det ikke Kenneth nu? Og det er den sidste ordre i dag. Tak for alt det fede rip and ship. Det er sgu dejligt nemt, at vi kan gøre det via hjemmesiden. Ej, den er altså flot, den her. Kenneth, skal du også have boksen? Eller skal den kasseres? Nu er det Kenneth. Og Kenneth, lad mig lige få en melding på, om du vil have boksen. Jeg forstår godt, hvis du gerne vil have den. Den er super fin. Alright, så kommer der nogle nummereringer og nogle limited til sidst. Lad os se her, hvad vi får. Første gang jeg åbner dem, tror jeg. Messi er allerede der, ikke? Så er vi allerede glade. Messi igen, så er vi allerede glade. Hvorfor føles de, som om de er bedre kvalitet end de tidligere Collector Tins? Mastantuono uden rookie-stempel. Batigol. Maradona. Okay, mand. Fedt det her. Det er da fedt lille sæt. Masser af fede spillere, men det er jo Argentina, jo Crespo. Så får vi vores 3 guld, og så til sidst vores nummererede. Mascherano. Gold Vault. Dybala. Og Di Maria. Og så skal vi have Messi og Maradona på de nummererede. Nico Pass 125. Også god. Og Riquelme blev det til. Alright. Kenneth, det er en fed boks, den her, synes jeg. Tak for den. Spørgsmålet er, om vi skal sige tak for i aften. Nu blev klokken sgu lidt mange. Kom også lidt sent i gang. Det var vist min skyld. Ikke så meget jeres. Men tak for breaks, og jeg følger lige op på den der manglende autograf. Der bliver jo rettet henvendelse til tops. Nå, men altså 2 Messi'er, en Diego, Mascherano, Dybala, Di Maria, en Riquelme og en Nico Pass. Det er sådan set udmærket. Man vil selvfølgelig gerne have en Messi på nummereringerne, men det får vi på et andet tidspunkt. Ja, jeg beholder den eller smider den ud, men jeg synes fandme, den er fed. Men tak for det, Kenneth. Og tak til alle andre, der rip and shippet. Tak for alle, der kiggede med. Tak til alle, der var med i breaks. Tak til alle jer, der sagde, at lyden var muted. Og ja, skal vi ikke bare lukke den her og sige, det var det. Og vi ses måske i morgen til noget andet. Måske ikke. Ingen ved det.